Nu er vi jo så på vej hjem fra skoven, og så slutter jeg da lige af med at gå hen til hestefolden, fordi at Sammy bor på en gård, ligesom vi gør. Og jeg vil da godt se, hvordan han så lige tager det nu her, når vi går hen til hesten. Der står en herhenne. Jeg tænker, det kan vi lige se. Jeg vil godt lige se, hvor langt han er kommet med det. Og det kan I jo så være en del af. Og se, om han selv kan trække løsningen. Eller han nu ikke selv kan trække løsningen med ikke at gå på folden. Han skal jo egentlig bare være ved siden, altså ikke, han skal jo ikke gå LP ved siden af mig, han skal bare være der, ikke? Og være en del af det. Altså være en del af, at vi går tur sammen. Så nu fik han øje på ham. Lille Olof der. Jeg stiller mig, hvad, to meter, tre meter fra hegnet, ikke? Altså fra folden. Han står bare og kigger. Og så siger han, kan jeg få en godbid? Det kan jeg godt. Det er hunden, der er interessant. Og ikke hesten. Lige til kameramanden, det var bare det. Han står og kigger. Hesten kommer tættere på, Olof der. Nå, det er fint. Han bliver stående her, Sammy, og egentlig bare er her. Vi kan godt gå lidt tættere på. Sådan. Bare så vi kan godt være her, skat. Det er det. Og det er simpelthen for at gøre ham vidne om, at det er ikke farligt. Du skal ikke reagere på det. Du skal ikke jage. Du skal ikke have pinde og bolde og trækkeleg og andre små hunde. Du skal jo heller ikke jage heste. Og det er jo bare de små sikkevinster, vi får ud af at få bold og pind ud af hunden. Det er, at så begynder de ikke at jage på den måde. Nu står han der. Nå. Så spørger han, hvor er de andre? Ja, dem kan han ikke se lige nu. Nogen han skal kunne læne sig op af og sige, om dem har jeg gået tur med og hygget mig med. Jeg giver ham simpelthen bare en godbid for at stå og scanne. Bare for at være her. Bare for at lave det her billede. Så han bliver klog. Det er godt skat. Sådan der. Nu begynder han lige pludselig at tilbyde sig. Kan I se det? Så smider jeg da snoren og siger, det kan vi da godt skat. Med en arbejde. Sådan det her. Får du den for det? Og det var arbejde med stimuli. Jeg siger, nå okay. Jeg må altså ikke rende ud på folden. Hvad skal vi så lave nu, når vi bare står her og keder os? Sådan der. Så får han jo, det var bare en kontakt, ikke? Du skal kigge på mig, så falder der noget ned i flaben på dig, ikke? Jeg viser ham godbiden og siger, ja, den er her, skat. Og så kigger han på mig. Så begynder vi bare at arbejde med nogle af de ting, og det er jo rigtig, rigtig sjovt. Og så kigger han bare på Olof, som står 3 meter fra ham. Og siger, ja, det er det. Nå. Host, host. Sådan der. Så det var egentlig bare det. Det var bare, nu vil jeg bare godt vise jer turen tilbage. Og så siger jeg til ham, kom skat. Og så er det bare det. Altså, vi gør det til ingenting. Vi gør det der til ingenting. Det er bare en hest. Og så er det det. Og du skal jo ikke jage den. Så nu går vi ind og hviler. Han har brugt de andre rigtig, rigtig meget på den her tur. Og det er jo fint. Så vi ses. Det er ordentligt, dreng. Hva'?